Her står jeg med den helt nye Benimar 2021. Den her model, der hedder 487. Det er altså en rigtig, rigtig god model, hvis man er fire personer eller to personer og godt vil have en bil på under 7 meter. Fordi der er enormt meget plads i den. På trods af, at det er ikke er deres største, så er det nok den bil, når I kommer ind i den, der føles som den allerstørste indvendige. Og så er der faktisk også rigtig meget bagageplads i den. Lad os prøve at komme i gang med at se den. Bilen, det er en 170 hestes fra Ford og med automatgear. Sådan som den står her, og med det udstyr, den står med her, jamen der koster den 700.000 lige ud. Så har I i hvert fald lige prisen på den. Den kan køres på lille kørekort på 3500 kilo total. Og som sagt, der er en masse plads i den, så det skal I glæde jer til at se. Noget af det, vi fik lavet her til 2021, som jeg synes, der er rigtig flot, og jeg er meget, meget stolt af. Det er en lille ting, det er det her fine klistermærke. Jeg har snakket meget om det på nogle af de andre videoer. Men det gør ligesom, at den her sølvbil, som jeg synes, der er rigtig flot, den kommer til at hænge sammen med resten af camperen. Det er i hvert fald en flot bil. Alufælge, det er standard. Og prøv at lægge mærke til nogle af de ting, der er på Forden her, som er standard. Toglygter, det er ikke ret mange biler, der har. De har de her LED, der ligger inde i forlygterne. Det er rigtig flot, den her LED-bånd, der kører der. Der er varme i forruderne, og det kan man se, når man kommer helt tæt på forruden her, så kan man ligesom se, der sidder varme tråde derinde i. Der er elopvarmede spejle, elektriske sidespejle, det er også standard. Der er automatisk visker, altså den her, når det begynder at regne, det automatisk starter op der. Den har de her Remi-ruder, og det kan I prøve at se herinde. Det er de her, der ligger helt plant ind til bilen. Det er altså rigtig lækkert, og det betyder det her med, at den er vinteroptimeret. Heromme bagved, der har de ikke kunnet udnytte al pladsen inde i køkkenet, så man har fået sig sådan et lille rum her. Prøv lige at se herinde. Et ekstra lille rum til kabler eller hvad man nu vil have derinde. Det er meget fint. I stedet for bare at lade det være til spildplads, så synes jeg, det er fedt, at de gør sådan noget. Vi prøver at gå ud igen her. Så har vi garage fra den her side. Der kan vi altså ikke få nogen cykler ind den her vej. Der skal vi altså over på den anden side, men det kan vi se, der er sådan en stor garagedør den anden, over i den anden side, men rigtig godt med plads. Faktisk ovenover herop, der kan man ikke udnytte al pladsen, så der har de simpelthen lavet et ekstra lille rum herop, hvor man også kan have ting. Det er inde i skabet indenfor, fordi det er sådan et kæmpe skab, men det kommer I til at se om på den anden side. Bagenden er den forberedt til cykelholder. Og der kan man både sætte tule og fjamme cykelholder på. Der kan man få lige den cykelholder, man gerne vil. Det er meget forskelligt, hvad folk de vælger. Der er blevet rigtig flot med bagenden her. Og vi prøver lige at gå over her. Stor garage fra den her side. Og her kan vi altså sagtens få nogle cykler ind. Noget, I skal lægge mærke til, det er højden på den. Har man nogle elcykler, så kan de sagtens gå ind. Og vil man gerne have tule, de har sådan en, der hedder slide. Altså sådan en her, hvor man kører cyklerne ud. Den er rigtig god, men den kræver altså, at den har en ekstra høj garage, hvis man for eksempel skal have to elcykler hen. Det vil lave plads i den her 487'erne, og det synes jeg er en super god ting. Hvis man gerne vil til garagen, eller ind, få tingene indenfra. Prøv lige se her. Nu åbner vi. Det er lidt sjovt, men nu åbner vi ind i badeværelset. Og det er den vej, man lige kan komme ind også her. Og lys, det er der også herude. Et stort LED-bånd, der kører hele vejen hen herop, hvor man ja, kan få lys herinde. Så der er masser af lys herinde. Herom bagved har vi toilettet, og der er ikke så meget at sige til det. Det er, man trækker ud med hjul på, så det er fint. Strømindtaget sidder her. Spildevandstanken, når man skal tømme den, det kan I lige prøve at se hernede, så trækker man lige håndtaget her, og så, bum, så kommer alt spildevandet ud. Nu er det trukket, nu skubber jeg lige på plads igen. Og så har vi døren her. Noget af det, jeg synes, der er lækkert ved Benimar, det er deres lave indstigning. Altså her behøver man altså ikke at have noget trin. Når jeg træder ind her, så er der altså ikke noget problem at træde ind, og heller ikke selvom skal sige, man er gangbesværet, men det er rimelig let at komme ind og ud. Gasvandvarmer, det er jo med dieselfyr, men varmt vand, det kører på gas. Det der er fordelen ved, at varmt vand kører på gas, hvis man kan sige en fordel på det, det er, at det varmer ekstremt hurtigt op. Var det varmt op på diesel, så ville det tage noget længere tid om at varme op. Prøv lige at se det her, eller det vindue, der sidder her. Et kæmpe vindue til ind over sidegruppen. Og det er altså noget af det, der gør, når I kommer ind, I kan føle sådan en masse plads derinde. Gaskassen, den er her. Der er plads til én flaske. Og grunden til, at der kun er plads til én flaske, det er jo fordi varmen kører på diesel, så man har ikke brug for mere. Stinklapper, som man typisk også er noget, man skal ud og købe efterfølgende, det er standard. Men jeg synes virkelig, virkelig, man får en smuk bil. Og
med masser af kræfter. Lad os prøve at gå ind og kigge ind i bilen. Noget af det, jeg synes, der gør bilen helt speciel, og som jeg har nævnt flere gange, det er det plads, eller den pladsfornemmelse, der er i den. Og prøv lige at kigge her. Altså prøv lige at se det gulvplads. Det er altså voldsomt meget. Har man en hund, eller er man træt af og skal gå i vejen for hinanden, jamen her er der virkelig mulighed for at komme rundt omkring hinanden. Og skal man hen i bilen, prøv lige at se, når jeg går her, altså der er fuld plads til at gå hen i bilen. Selv her er der masser af plads, så man kan bare gå uhindret helt hen i bilen og komme tilbage igen. Det rigtig mange gør, det er, at de har jo sæderne, skal man sige, vendt rundt, når man har den. Og grunden til, at man vender førersæderne rundt mange gange, det er jo fordi, at der ikke er nok sædeplads standard i camperen. I den her bil vil jeg våge påstå, at der vil man mange, mange gange bare sige, lad førersæderne være vendt fremad, og så vil man simpelthen bruge den her enormt lækre sidegruppe. Kommer man fra en campingvogn og har været vant til at have stor sidegruppe, jamen så vil man ikke mærke forskellen her, fordi man får nøjagtigt det samme. Og noget af det, jeg synes, der er rigtig lækkert, det er jo for eksempel, at mange gange, hvis man bare er to, jamen så vil man egentlig bare kunne sidde her og bruge bordet, og så sidde og bruge halvdelen af bordet. Man behøver ikke at klappe det hele ud, så kan man sidde og spise ved siden af hinanden. Og hvis man siger, nej, nej, det er ikke det, vi vil. Vi vil egentlig godt sidde og have en rigtig god, stor frokost. Jamen, nu skal jeg prøve lige at vise jer, hvordan bordet det fungerer. Det er altså virkelig, virkelig smart. Der er et håndtag. Nu skal vi se, om jeg kan få øje på det. Det er lige der. Og så tager jeg fat i håndtaget her. Og nu kan jeg simpelthen rotere det hele. Nu skal vi se, lige for ordentligt fat her. Sådan. Nu roterer jeg det rundt. Trækker det over. Sådan. Og nu vender det modsat. Hvis vi så siger, nej, nu skal vi have lukket over, sådan at vi kan sidde her og spise, så tager vi den her, trækker ud, sådan, og så går vi tilbage igen, og så klapper vi simpelthen hele bordpladen nu her, og prøv lige at se her, det er altså bare noget af et bord og noget af en sidegruppe. Hvis man synes, det er for højt, for eksempel hvis man skulle sidde med en computer og sidde og taste på den, det kunne jo godt være, at man ville have den som et arbejdsvogn, hvor man har det med. Det ved jeg, mange der bruger den her, når man er hjemmearbejdsplads og tager ud i autocamperen. Jamen prøv lige at se her. Så kan vi simpelthen bare lige sænke bordet. Så når jeg sidder her nu med sin arm, så sidder man helt perfekt til et tastatur. Og ja, det er jo så der, hvor vi sænker bordet helt ned. Og så igen, jamen så klapper vi det væk. Og der er der altså stadigvæk, selvom man vender kanten ud af, stadigvæk masser af plads. Så virkelig, virkelig et mega genialt bord. Hvis man skal sidde i bilen, den er jo til fire personer, det kan man jo ikke sådan lige umiddelbart se, hvordan man gør det. Det er fordi, at sæderne de er hernede under. Nu skal I prøve at se, kan I se den lille knap her? Nu kan vi godt prøve, vi prøver lige at klappe den ene op, så I lige kan se, hvordan det fungerer. Man skal godt nok have nogle hønder væk. De her, de skal væk, og de skal om og ligge om i badeværelset. Man kan blandt andet sætte dem ud i brugskabinen, hvis man skulle have nogle ekstra med. Så har vi simpelthen sædet her. Og så er det her, at man løsner den her. Nu kan jeg ikke med en hånd. Og så vipper vi simpelthen bare sædet op, og så sidder man fremadrettet på den her måde. Jeg ville rigtig gerne have haft, at de havde sat nogle, skal man sige, USB-ladestik herover, ligesom de har gjort over i den modsatte side. Så man skal altså ud en tur til T. Hansen og købe sådan en 2 meter USB-ladestik, eller tage det om fra førerkabinen, hvis passageren her skal sidde og få ja, en ekstra hyggelig tur, hvor man har strøm til sin iPad eller telefon. Den der, lige så I ved det, det er opvarmning til spildevandstanken. Så det er også en lille fin ting. Vi har også et lille skab hernede, det kan vi lige prøve at se. Det er jeg faktisk ikke styr på, hvad der er hernede. Det er simpelthen et ekstra, bare lige ekstra plads hernede. Og det gør de altså mange steder i camperen. Så har man et lille rum, hvor man lige kan komme ned og få nogle ekstra ting. Så vil man udnytte med noget, ja, lidt ekstra god plads rundt omkring, så kan man altså komme helt ned i bunden i alle de små kroge. Men fint, som de lige har lagt til. Noget af det gør, de ligger også sådan noget skum på pladerne her. Det er rigtig træls, når man har sådan noget her, at sæderne de skrider. Det gør faktisk, at hønderne de altid er, ja, ligger rigtig godt fast. Og på bagsiden af hønderne er det også noget skridsikkert noget. Så de glider ikke på nogen måde, når man ligger eller sidder i camperen. Jeg vil lige prøve at vise jer testen, hvor jeg ligger mig på sædet, så I har en idé om, hvor langt det egentlig er. Nu kan I prøve at se her. Nu kravler jeg op. Sådan. Nu er sædet, jeg er 1,80 i højden, og nu er jeg helt nede ved enden hernede, og ligger jeg mig ned. Sådan her. Og nu kan I prøve at vende jeg lige kameraet rundt, og I kan se det. Sådan der. Sådan er det. Sådan rent størrelsesmæssigt. Og hvis I kan prøve at se dernede igen. Hernede. Der er altså fin bredde og det hele til at ligge her. Så her vil man godt kunne sove.
Hvis man nu bare er tre afsted, jamen så vil man ikke engang behøve at klappe sengen ned, så kunne man sove en her, og så vil man kunne sove to ovenover. Og som sagt, den her middagslur, som mange godt kan lide, inklusive mig selv, jamen det er jo helt fantastisk, kan man sige, man bare lige kan ligge sig her og tage en middagslur, og så kan ens kone, kæreste, eller kæresten, hvis det er den, der ligger her, jamen kan sidde over i sædet derovre med benene op, eller sidde og ja, lave noget med bordet eller noget, altså sidde og hygge sig herovre. Så jeg synes altså, den her måde, at man kan gøre det her, det gør altså en stor forskel, og så kan du ligge og kigge ud af vinduet herop. Det er virkelig lækkert. Hvis det var min autocamper, så er noget af det, jeg ville gøre som det første, det var at tage det her ned og tage det ned af. Faktisk, da jeg var afsted, selv i en Benimar, der havde jeg alle gardinerne ned, fordi jeg synes simpelthen bare, det er lækkert at få lukket, skal man sige, naturen og luften og det hele ind. Så når man sidder sådan her, nu kan I prøve at se, hvor stort det her vindue er. Altså, det er jo simpelthen super fedt. Prøv lige at se her, når jeg sidder her ved mit bord igen, og så kan man sidde og kigge ud. Det kunne jo have været, nu er det jo ikke verdens smukkeste natur, der er her udenfor, men det kunne det have været. Så der kan man sidde stille og roligt to personer herover og sidde og spise, og så have den her natur den her vej. Og hvis man så siger, nej, det var ikke her, vi ville se, fordi naturen, det er den anden vej, her hvor vi har det helt flotte. Så kigger vi lige på en brugt knavs autocamper herover. Igen, prøv lige at se, så har vi det lige foran os. Og nu klapper jeg lige bordet ud igen her. Sådan. Bare lige har fornemmelsen af det. Altså, det er mega fedt, det her. Så gardinerne ned, synes jeg, hvis man synes, at det gør noget ekstra. Og det er jo det, er så smart. Det er jo de her igen her, de her kassetterullegardiner. Så hvis man siger, ej, bør, det er for stort, de går bare og kigger direkte ind. Det er godt nok træls, fordi som I kan se herude, der er lige et fortov. Jamen, så kan de gå og kigge ind. Jamen, så klapper vi den bare op sådan her. Så kan de ikke kigge ind. De går jo ned i, skal man sige, i den her højde. Og vil man lukke helt af, bum, så er det lukket af. Og det gør vi jo også hen i førerkabinen, det kan vi lige kigge på. Og hele vejen rundt. Men det der vindue, det er virkelig lækkert, så stort det er. Det åbner lidt anderledes end de andre. Og det er fordi, at døren, den klapper op foran vinduet. Så den har en åben mekanisme. Jeg har faktisk aldrig prøvet det lige at åbne den her, så det er ikke sikkert, at jeg kan finde ud af det. Men du kan sådan skyde det til siden. Og så har man åbent den her vej. Den åbner ikke det hele, men man kan i hvert fald få noget luft ind. Så låser den igen her. Det er rigtig fint. Nu når vi lige snakker vinduer, det kan I lige se herovre. De har altså en rigtig god måde, de åbner på, de andre vinduer. Normalvis så har man sådan nogle kliksystem. Kan lige gøre sådan her. Heroppe, der er sådan et kliksystem normalvis, når man åbner den. Så når man åbner sådan et vindue som det her, så når man skal lukke det igen, så skal man åbne ekstra højt op. Har man haft en campingvogn, så ved man godt, hvad jeg snakker om. Det her, de låser, nu det blæser det rigtig meget udenfor, de låser lige den størrelse, man, eller den højde, man sætter den op i. Så nu kører jeg den helt op, den låser den der. Og når man skal ned igen, så trækker man bare ned. Det er simpelthen sådan en gasstøddæmper, som skal man sige, det kan holde den. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det er i hvert fald et super godt system. Jeg synes lige, vi skal prøve at se køkkenet, fordi det er ikke helt dårligt heller. Rigtig stort skab her, med mulighed for at sætte en gasbageovn ind, hvis man vil det. Eller bare bruge den til en masse skabsplads. Ekstra skabsplads her. Igen de der små huller, jeg snakkede om. Der kan man komme ned i mange sjove ting. Mange sjove ting. 12 volt stik og 230 volt stik. Om 230 og 12 volt stik. En rigtig stor bestikskuffe med den her ekstra plade, som man kan klikke på. Jeg synes, det er ærgerligt, at de ikke lavede den lidt større. Jeg synes, det er super, den er der. Men jeg ville rigtig gerne have haft en plade, der gik for eksempel helt herud til. Og helt herud til, så den havde dækket det hele. Men ja, de har lavet til det. Jeg tænker faktisk, du ser, de er fræst ud af, så er man en lille smule, ja, eller kender nogen, der kan lave en stor hvid plade i noget let materiale, så havde jeg gjort det. Simpelthen fået lavet et ekstra stort køkkenbordsplade herop. Og hvis man ikke vil lime en lille klods på her, du kan se, der kan bare lime sådan en lille klods på, som støttet herover, jamen, så kan man gøre det at sætte en af de her fantastiske sugekopper. Det er jo glasfibervæg indvendigt, så de kan hænges mange ting op. Og det skal I jo egentlig tænke på. I IKEA kan man købe en masse forskellige sugekopper. De kan hænges alle mulige steder, så du kan have jak og ja, for eksempel hvis man nu vil gerne have en ja, en sådan en hvad hedder det? Grydelap eller noget til at hænge her eller viskestykke. Jamen du kan bare hænge op på væggen. Det er virkelig virkelig fint, fordi de her glatte væg. Ret stor fornuftig vask. Rigtig vandhane med trykvand. Det har jeg nok sagt i mange andre videoer. Virkelig virkelig lækkert. Igen et kæmpe vindue. Altså får virkelig noget luft og noget lys herind. Virkelig et stort vindue, altså toiletvindue, eller køkkenvindue. Tre gasblus, meget store, så der er masser af plads i dem. Og vi er ikke færdige med skabspladsen endnu, fordi prøv lige at se her, et rigtig godt dybskab.
Og det er jo her, at de siger, at de ikke, og igen, nu ser man kan komme ned under igen, det er jo her, at de siger, at de ikke kunne udnytte al pladsen, så her får man ekstra bordplads, og dernede under, der var det rum, I så der udenfor. Op ovenover. Et skab. Det er rigtig fint. Noget af det, I skal lægge mærke til, nu kan jeg lige råbe den de næste, det er måden, de gør, laver lyset på. Der er lys nedenunder, som lyser herned. Det er rigtig fint. Men så har de faktisk lys inde i skabene, som I kan se her. Der er lys herinde, så man, om aftenen så kan man tydeligt se, hvad man har i skabene. Ekstra hylder med kanter på. Vigtigt, så tingene ikke falder ud. Og når man tager fat i skabene her, altså det er altså virkelig, virkelig godt, solidt skruet fast. Altså det er noget af det, jeg synes, der er lækkert ved Benimar. Altså det generelt det, jeg gør, når jeg tester ting og kigger på ting, det er at prøve at tage fat i tingene, og så prøve at mærke, om det er skruet ordentligt fast, og det er det virkelig. Det synes jeg i hvert fald, så må I have jeres mening. Samme skal ud til badeværelset, altså når man lukker, den lukker altså bare. Klik. Herover har vi, skal vi sige, Benimar ser den største køleskab. Jeg ved ikke, hvorfor de har sat det her køleskab i. Alle de andre har de med den her, synes jeg, rigtig lækre udtrækskuffe nede i bunden. Men det, man til gengæld får her, det er, at man får et lidt større køleskab. De andre 140 liter, jeg mener, den er på ja, 100, omkring 150 liter. Det er 10 liter mere, det er ikke så meget. Der er nogle mennesker, der synes, eller nogle kunder, der synes, at det er rigtig lækkert at have en separat fryser. Det kan også være, at der er nogle fordele. Jeg synes nu ikke, at det gør en stor forskel for mig. Men man kan selvfølgelig åbne fryseren uden at skal åbne køleskabet, og det giver jo en fordel lidt ligesom den anden. Men fryseren går man jo ikke åbne og lukker så tit, så jeg synes ikke, at det gør den forskel. Men det er et køleskab for tæt fort. Fuldautomatisk kan en masse ting også, og køler også rigtig godt. Udtrækskab hele vejen ned her. Det er i hvert fald lækkert. Og her kan man sætte nogle af de her store ja, plastikkrukker, eller man kan få i IKEA for eksempel, og hvor man kan have pasta, ja, kaffe og havregryn og hvad man nu kan finde. Og du kan også have store 1,5 liter stunke til at stå herinde. Så man skal lige bruge fantasien, hvordan man skal bruge det her skab. Og der er et skab hernede under. Det er et fint skab. Det ser ud som om det er kæmpe, det er det ikke. Fordi herinde bagved, der sidder gasvandvarmeren, så den tager altså noget af det. Men der er der noget ekstra plads nede. Ikke meget, men noget. TV-holderen, den er her. Den skal jo ikke sidde i den her højde. Den kan vi lige gøre sådan her. Og skyde op. Og herop kan vi have, jeg vil skyde på et 24 tommer, vil være et fint størrelse fjernsyn. Og det der så kan man gøre, det er, at man kan køre den ned i højden, så man sidder og ser det i en god højde. Vip det ud. Sådan. Og så sidder man altså bare, synes jeg, super godt herhenfra. Altså prøv lige at se, det er ikke helt dårligt. Og man kan vippe det ud i, ja, ud i under markisen, hvis man vil det. Og det er jo en af de ting, man skal huske at købe til den her markise og batteri til bodelen. Det er ikke standard. Så det kommer oven i de her 700.000. Her har vi alt, hvor vi kan styre vandtank, spildevandstank, se hvor meget der er på, 12 volt, og du kan også se, ja, styre vandpumpen. Nu kan, når jeg trykker på den, nu kan man høre det her trykvandspump, der starter op. Og det er jo den her, der giver en masse vand. Så når man står ude i bruseren, får man virkelig meget vand. Varmesystemet, det er Babasto. 5.500 watt. Og det er altså en, der varmer rigtig godt. Skal man på skiferie i den? Ingen problem. Altså, den er både godt isoleret, og den giver rigtig meget varme. Og det her varmt vand, vi snakkede om, det er, her kan I se, hvis man trykker på den her, det hedder 70 grader, omkring et kvarter, så har I varmt vand nok til, at I kan gå to i bad. Altså den er lynhurtig til at varme op. Så det er ikke nogen, synes jeg ikke, man behøver at have kørende hele tiden. Så når man siger, nu skal vi vaske op, jamen så kan man trykke på 50 grader varmt vand, og nu skal vi i bad, så kan man trykke på 70. Og ja, man kan også have den til at køre hele tiden, men så bruger det selvfølgelig noget gas. Men det, jeg synes smart, det er i hvert fald, at den er så hurtig. Havde det været en dieselvarmer på varmt vand, så tager det bare længere tid. Solceller. 140 watt standard ligger op på taget. Og jeg ved ikke, om jeg fik sagt, altså der er også selepladser herover. Her kan man også klappe sæderne op. Og begge sæder er med Isofix. Så har man nogle børnesæder, to børnebørn, der skal med, eller børn, der skal med, jamen så kan man klikke dem på, så de sidder i deres rigtige sæder. Og det er ikke alle biler, der har Isofix som standard. Jeg synes, vi skal prøve lige at gå ud og kigge ud på badeværelset, fordi det er mega lækkert derude. Først herover har vi toilettet. En god højde, hvor man, kan man sige, sidder i en fornuftig højde, og man sidder også med en god vinkel. Der er mange gange nogle vogne, og både campingvogne og autocamper, hvor man har problemer, man ikke rigtig kan være der. Her er der i hvert fald masser af gulvplads. Igen masser af gulvplads, for man næsten sige. Det er et fornuftigt skabsplads her. Her får man et decideret vindue, så man kan lufte ud herinde. Så der er også gode muligheder.
lidt ekstra, hvor man kan have tandbørster og noget sæbeholder, og faktisk også noget afsætningsplads. Det er også rart. Igen, rigtig vandhaner. Lidt ophængskroge her. Og herop har vi så ekstra skabsplads igen. Altså, godt med skabsplads. Der kunne jeg godt have tænkt mig, at der var lidt hylder i, men der er så hylder herover til gengæld. Og nu vi snakker skabsplads, nu kommer vi til det. Det her, det er bare det mest fantastiske. Nu åbner jeg lige op. Ikke sikkert, at jeg rydder det ordentligt op herinde, fordi jeg følger sådan et ordentligt pudesæt med her. Det ligger herinde. Nu kan jeg lige prøve at tage det ud, så I kan se det. Men det her, det er vildt. Rigtig godt med hylder hele vejen rundt. Sådan. Og herop har vi bøjlestang, så man kan have bøjletøj til at hænge. Og derinde, det kan I se, det var det rum, man ikke kunne udnytte. Det I så udenfor, der er ekstra rum. Det er faktisk ret stort deroppe, hvor I kan have alle mulige andre ting. Og her, prøv lige at se. Kan vi lige trække ud. Ordentlig udtræksskuff her. Og udtræksskuff her. Der er i hvert fald både godt til sokker og ja, undertøj og lidt forskellige ting. Det her skab, det er simpelthen bare for vildt. Og godt med lys herinde, så der er ikke noget, der mangler. Så der kan man i hvert fald, ja, min kone, hun elskede at have det her. Det vil jeg egentlig også. Så kan man jo stå herude på badeværelset og gå i bad. Og så på den måde stå og klæde om herude, for det er der masser af plads til. Og heroppe har vi faktisk en taglue også, og hvor, hvis man har noget vådt tøj til at hænge ind, så klikker man den her ned, og så har vi, ja, godt med plads. Og brugskabinen er igen en af de allerstørste, der er på alle autocamper, alle dem vi har i hvert fald. Så kæmpe badeværelse, kæmpe brugskabine, ja, masser af plads i autocamperen. Altså, der er egentlig ikke nogen minuser i forhold til plads. Jeg har ikke oplevet ret mange autocamper i den her længde, der har mere plads end den her, så det er virkelig imponerende. Noget, vi i hvert fald lige skal huske at snakke om, som er meget væsentligt. Prøv lige at se det her. Når man kører sengen ned, I kan se det her, så tager den kun en lille bitte smule, nu skal jeg lige prøve at stille mig ud, tager en lille smule af døren. Du kan sagtens gå ud og ind af døren, uden at sengen går ned foran, og det synes jeg er rigtig væsentligt. Så det er i hvert fald en meget, meget god ting, de har fået lavet der. Lad os prøve lige at kigge hen på bilen. Nu pralede jeg alt det udstyr, der var derhenne, og der er så virkelig rigtig mange ting. Lige inden vi går ind, må vi heller lige tage det med. De har fået lavet nogle nye lamper herop. Prøv at se her. Der. Sådan. Og vi kan lige gøre det modsat herover. Sådan. Så er der tændt. Og herop er der altså godt med plads. Prøv lige at se. Her kan man virkelig, virkelig have nogle forskellige ting. Og det er her, man kan købe de her kurve i IKEA. Sådan nogle filtkurve. De passer perfekt ind, hvis man lige klipper en lille smule i det. Og så kan man have styr på alle tingene, uden det rasler. Og det her lys, de har lavet her, det er gør bare at igen, at den virker større. Her har vi nogle ekstra aflægningspladser igen. Der kan i hvert fald godt ligge nogen sæt solbriller, eller hvad man nu vil have derop. Og så kommer vi ind i bilen. Altså det her, det ligner jo, synes jeg, en moderne bil. Altså, og når jeg siger moderne bil, det er jo en personbil, fordi der er jo mange biler, men det her, det ligner bestemt ikke en varevogn, som det jo egentlig er. Den her 6-trins automatgearkasse kører virkelig godt. Det vil I opleve, hvis I kom ned og prøvede den. Så den nye radio, der er kommet med den store skærm, de sender faktisk en gammel radio med stadigvæk. Den ligger hernede, så har man brug for den, så synes det er smartere end at have den her. Så kan man bare sætte den i, hvis man synes, det er, ja, det er noget, man ikke har lyst til. Det tror jeg, man har, fordi der er DAB-radio i den. Nu kan vi lige gå tilbage til home her. Der er Bluetooth, så man kan streame med sin telefon. Og hvis man vil, så kan man sætte et kort i, hvor man får navigation, og det kan I også købe hernede. Det er desværre ikke standard, så der er lige nogle ting, man skal der. Kan vi lige prøve at se, hvad vi gør? Ja, der er det der Android-link. Det er, hvis man gerne vil have sin telefon til at smide Google Maps op på den, så skal man have en Android-telefon og koble den til. Så kan du godt have Google Maps heroppe, men det kræver det. Og kan vi se her, der kan du også koble, ja, forskellige ting til. Vi kan lige prøve at tage den her kameraet her. Nu trykker vi lige her. Så ryger vi på bakkamera. Det er i hvert fald lækkert. Altså et rigtig, rigtig stort bakkamera, altså skærm, og der er en god opløsning på det. Det er ikke sådan noget, ja, træls noget. Så der kan man virkelig holde styr, og I kan faktisk se både den ene ende af bilen og den anden ende af bilen. Så der er helt ned bag til, og den vender faktisk også godt bagud, så man kan se, hvad der sker om bagved. Og det kan man godt køre med tændt også. Rattet, det kan både køre op og nedad, og den kan få køre frem og tilbage. Så det er i hvert fald lækkert. Og så har vi alt det her ret betjent med håndfri og fartpiloten. Vi har automatisk lys herover, også en rigtig god ting. Som sagt, de her spejle, der går elindstillende med varme. Og noget, jeg ikke sådan har nævnt så tit, det har faktisk nogle
mega god spejl. Dernede har vi med vidvinkel nede i bunden, så man virkelig kan se, hvad der sker med cyklister. Og så har vi det store spejl ovenover. Da jeg selv var sted, i hvert fald noget, jeg satte virkelig pris på, når vi lå og kørte ind i byerne. Remi-gardiner, det har vi hele vejen rundt. Så de her foldegardiner. Sådan, nu lukker vi af. Og det samme her om i forruden, kan vi også lukke af helt her. Og klikker vi lige ind der, og så er det væk igen. Sådan. Og så har vi den her, den synes jeg er lidt sjov, jeg viste det i min video. Prøv lige at se her, den er kæmpestor, sådan en flap, der vipper ned. Men når man vipper den helt frem, så gør det faktisk, at man sidder, og man ikke får sol i øjnene. Jeg synes, det er super lækkert, den er så stor. Herover har vi ja, aircondition, og vi har faktisk også den her, hvis det er glat, og man kan trykke til, sådan at, man kan, at den ikke glider, når for eksempel på en græsplæne, at den, ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men at man kan komme fra de steder, hvor det er vådt. Det er i hvert fald en god ting at have. Og som sagt, varme i forruden. I hvert fald et sted, hvor der er masser af aflægningsplads. I kan se aflægningsplads hele vejen hen. 12 volt stik her. Så hvis man siger, jeg vil ikke bruge den radio, jeg vil hellere bruge min telefon helt normal herop, jamen så kan man bare sætte sin Google Maps på og køre herop ovenover, skal man sige, radioen. Så man kan gøre det lige, som man har lyst til. Og godt med et godt handskerum, som I så derovre. Og noget, der også er lækkert, det er de her, hvis man har nogle drikkedunke flasker, det kan man sætte ligge ned i de her holder. Så der kan man faktisk have nogle ret store flasker til at stå. Og man har det også derover, hvor man har også til drikkevarer. Det er i hvert fald noget, amerikanere kan finde ud af. Og den er jo en lille smule amerikaner-inspireret, bortset fra kvaliteten. Fordi jeg synes virkelig, ja, af en varevogn at være, så har det en mega flot kabine herinde. En ting, jeg lige glemte at vise, det er jo det her rigtig, rigtig store rum, der er herude. Og det er virkelig lækkert. Fordi det er jo her, vi har mulighed for at gå ind til garagen. Nu kan jeg lige prøve at klikke det side. Prøv lige at se her. Nu kan I også se lyset derinde. Altså, der er masser af lys derinde. Den her, der ligger nede på gulvet, det er simpelthen til varme. Altså til at tage, holde solen væk fra forruden på bilen. Vi kan også se det inde på den her. Eller hvis man er, når det er rigtig, rigtig koldt. Fordi en forrude, den er jo ikke isoleret. Så på den måde, så kan man isolere forruden ved at lægge den her varme måtte på. Så det aldrig bliver ja, koldt herinde. Det er jo en virkelig en kuldebro. Men generelt så synes jeg, ja, generelt så synes jeg, at I får en bil, som er genial til både bytrafik og også til lange ture. Og har man en lille smule, når man kommer ind i autocamperen, man har problemer med klaustrofobi, det får I i hvert fald ikke i den her med sikkerhed. Det skal opleves at komme ind og prøve at mærke den plads, der er i den. Fordi der er ikke nogen autocamper af dem, jeg har i hvert fald, der overhovedet kan være med rent pladsfornemmelsesmæssigt. Man skal jo så lige tænke sig om man synes, det er en god idé med, at sengen kører ned. Jeg synes, det er en god idé. Men hvis man hellere vil have en fast seng, jamen så er det bare en af de andre biler, man skal kigge på. Tusind tak, fordi I kiggede med, og vil I gerne se flere videoer, jamen så husk lige at abonnere på vores kanal. Og vil I gerne have besked, lige så snart jeg lægger en video op, jamen så husk lige at trykke på klokken, så får I besked, så snart den bliver lagt op.